Hej, Avocado-kontoret. Nu er vi i vores række af frugter, er vi nået til juiceappelsiner. Prøv at kigge på sådan en fin træ her. Masse flotte appelsiner. Der er utrolig mange af dem på træet her. Og jo større træet er, jo flere frugter der er. Der må man så også sige, sådan generelt, så bliver de sjældent så store, fordi træet ligesom ikke har kræfter til at komme og få dem lavet rigtig store. Så det her, de er en rigtig flot størrelse til at lave juiceappelsiner af. Prøv at komme helt tæt på, så skal jeg vise her en sjov ting med, når vi har de her økologiske ting. Så kan I se fugleredden derinde. Vi skal altså både plukke alle dem her, og så skal vi lige sørge for, at fuglene de også har det godt. Jeg snakker om nogle gange i videoerne om at beskære træerne og sørge for, at de hele tiden er optimale for frugtproduktionen. Prøv at se den gren heroppe. Den har faktisk nogle appelsiner på sig, men det er jo igen en af dem der, som vi kalder sådan en waterleaf. En gren, der gør, at der viser, at træet har det rigtig godt, men som der egentlig også bare skyder lige op i vejret, og som der er lidt svært for os at plukke frugten fra. Så den skal skæres væk. I forhold til et citrontræ, så er et appelsintræ mere kompakt. Bladene de er lidt mindre, de er lidt mørkere i det. Træet får lidt mere sådan en form for, ligner mere en busk, i stedet for noget, der sådan er der vælter omkring. Så et appelsintræ er en rigtig flot størrelse. Det her det er temmelig stort, det går faktisk helt heroverfra, og så går det et godt stykke herover. Ja, det var juiceappelsiner.